Jeg er Protagoras, og jeg lever nu her i 400-tallet. Og jeg synes, sandheden det er noget, man skal diskutere sig frem til. I modsætning til min modstander Platon, der synes, at det er noget objektivt, man skal forsøge at finde. Hvis man skal bygge noget i en by, så er der nogle håndværkere, og der gælder om at finde de bedste håndværkere til at diskutere den sag. At bygge et hus, det er ligesom at bage en kage. Det er bare noget, man lige skal smøre sammen. Og det er vigtigt, at vi gør, som jeg siger, og at vi følger mine råd, fordi at jeg er rig og klog. Nu er vi hele folket samlet for at diskutere, om der skal bygges en mur rundt om Athen. Jeg synes, at muren den skal ikke bygges, for det ødelægger min udsigt fra mit hus af. Og det er rigtig, rigtig irriterende. Nej, muren skal bygges hele vejen rundt om Grækenland. Ellers så kan vi ikke beskytte os ordentligt. Hvad tror du, vi har militæret for? Det er for at beskytte os. Vi har ikke behov for en mur. Den er alt for dyr. Det koster samfundet for meget. Vi skal også bygge en mur for at sørge for, at vores slaver de ikke flygter ud af Athen. Ja, det er netop det, jeg siger. Hele vejen rundt om Grækenland. Men Så har vi styr på dem alle sammen. hvor vi får pengene fra? Vi har ikke de penge. Vi sætter bare slaverne til at bygge det og grave alle stenene op. Men du mangler stadig penge. Nej, slaverne gør det jo. Ja, så kan du risikere slaveoprør. Hvis du giver slaverne våben. Slaverne får jo ikke våben. De får en skov og en spade, og så skal de grave sten op. Det kan de sgu da også slå ihjel med, mister.